I går, der holdt vi simpelthen boxbreak på den her box. Base set 2, og det er derfor, den er blevet helt tømt nu. Og shit, en stream. Det var... Det var vildere, end jeg forestillede mig. Og på mange forspørgseler har jeg faktisk klippet en lille highlight-video ud af det, hvor vi kun ser de 18 pakker, der blev åbnet. Fordi det er sådan, når vi laver de her boxbreak, så sætter vi som regel 18 til salg, som ikke bliver åbnet, og 18 til salg, som bliver åbnet. Fordi det er ikke alle, der er helt lige så drengrøv og tør at få åbnet deres pakke og risikerer slet ikke at få den værdi, som pakken egentlig koster, hvis man holdt den uåbnet. Men det var der altså 18 drengrøv, der gjorde med base set 2, og derfor... Eller pigerøv, I don't know. Og derfor har jeg simpelthen lige klippet en lille highlight-video. Og jeg synes, I skal hænge på til aller sidst, hvis I godt kunne tænke jer at høre Christian skrige. Men inden vi lige hopper ind i den highlight, så vil jeg egentlig gerne lige også announce i en video, at vi faktisk holder boxbreak på den her. Og det her, det er den vildeste box. Og jeg ved heller ikke, om vi kommer til at overgå det nogensinde, men det her er den vildeste box, vi nogensinde har lavet boxbreak på. Det er en base set booster box, den allerførste box, som Pokémon lavede, da de introducerede Pokémon til os i Vesten, USA og Europa osv. Den er fra 1999. Det er den allerførste box. Selvfølgelig ud over First Edition, som kun udkom over på vestkysten i USA, men I ved, hvad jeg mener. Den holder vi boxbreak på den 6. februar, og jeg tror, det bliver det største live arrangement, der har været inden for dansk Pokémon. Så jeg håber, at I vil kigge med den 6. februar her på min YouTube-kanal. Og hvis man har lyst, så er der stadig nogle pakker til salg. Vi har solgt cirka halvdelen indtil videre, så det var egentlig bare lige en announcement. Vi åbner en base set boosterbox om 2 uger. Så det var, ja, det vil jeg bare lige sige. Og så tænker jeg, at vi hopper ind i den her highlight, jeg har klippet ud af gårsdagens stream. Og som altid må I rigtig gerne huske at smide et like eller abonnere, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så tusind tak, fordi I ser med. Lad os hoppe ind i den. Pet. Første navn herover, som er Kasper L. Nøj. Det er Kasper Livs. Det er altid så nøj, det her. Kan vi lige få fat hernede. Sådan. Kom den fandme. Er det første pakke? Det her, det er allerførste pakke. Og når ja, det der er med det her frem for eksempel Fossil og Jungle, som vi har åbnet, det er egentlig, at man kan faktisk risikere at få trainers her, som de rare. Der er faktisk sådan 5 trainers, tror jeg, som er rare, hvilket er sygt latterligt. Det er ypperligt. At man, ja, det er virkelig, virkelig nederen. Godt. Vi har fat i den første pakke her, og det er sådan lidt mærkeligt med base 2, fordi at der er vist lidt forskellige korttricks faktisk, ud fra hvilken boks det er, sådan noget, men de er virkelig, er de ikke flotte i dag? Kortene i forhold til før? Ja, men jeg synes, vi har haft nogle bokser, der har set meget værre ud. De er sådan meget flot afrundet og sådan noget. Nå, hvad siger du, Wiz? Hvad kører vi med? Jeg synes, vi skal 4. 4 til 4? 4. Ej, det er overgivet. Okay, 4. Okay, men det er PokéWiz skyld, hvis, ja. Hvis det går galt nu her. Okay. Hvorfor ikke bare tage... Ja, det er 4. Nej. Fordi det her, det er rare'en. Var det det? Ja. Så vil der 5? Og det var det, apropos det, trainers. Det her, det er den mest anti-første pakke nogensinde. Nå, Nikolaj A, han skriver, for dalen, så kører vi igen, og jeg er stadig med på vognen. Håber på det bedst. 2 pakker til Nikolaj A, og det bliver simpelthen... Øj, den er han fed, den her pakke. Han skadede han ikke? Jo, han havde så. Ja. En Mewtwo-pakke. For helvede. Og en Raichu-pakke. Kørte vi 4 til fronten sidst? Var det det, du sagde? Ja. Så vi kører 3? Nej, så er det 3. Det er sgu da ikke 5. Ja. Bare alle sammen. Bare 10 til fronten. Vi kører 3 til fronten og håber på en holo. En Ivysaur. Det kan jeg jo rigtig godt lide. Det her er min Y-generation 1 starter. Så har vi en Marowak. Også en fed puk, synes jeg faktisk. En Full Heal. En Weedle. En Doduo. Ja, det er virkelig nøje. En Staryu. Sandshrew. Poliwag. Så kommer der 2 energies, inden vi rammer rare'en, ikke? Må jeg lige hurtigt spørge om noget? Må jeg spørge om noget, nu trækker jeg næste? Man kan ikke risikere her, at man trækker for eksempel Charizard i non-hollow, vel? Nej. Det er kun... Ja, okay. Nej. Godt. Men vi har en pakke mere til Nikolaj, så lad os lige håbe på, at han kan være lidt mere heldig nu, hvor han har købt 2 pakker. Wow. Ej, så er der Pikachu. Så er der satan. Ej, hvor er de flotte. Jeg bliver nødt... Nej, den kigger vi på lige om lidt. Ja. Bare ordentligt flot. 3 til fronten. Let's go. In Rydon. Nu ved jeg ikke, om jeg koger helt ud, ikke? Er Rydon ikke... Eller er den... Jeg ved ikke, om jeg har hørt forkert. Er det ikke den første designede Pokémon nogensinde? Er det ikke det? Jo. Den er også sådan lidt... Altså, det er jo bare et næsehorn på 2 ben, egentlig. Ja, agtigt, men... Det er jo en nemt Pokémon. Ja.
45 kroner fra Cindy. Tusind tak, Cindy. Hvad her, det? Jeg har aldrig været med til det her, Jan. Nej, det har du ikke. Jeg får helt, man får helt stive knap, man gør. Jeg håber, man kan høre, hvad folk siger, men der har vi altså en Pikachu her. Og jeg har altså lige åbnet nogle Pikachus i nogle BZ2 theme decks, og de var virkelig grimme. Ja, den fik jeg den ene af. Ja, han fik faktisk den grimmeste. Ja, tak. Men jeg synes faktisk, det er nogle rigtig flot kort, vi har fat i i dag. De er virkelig flot afrundet og sådan noget. De er flot skåret. Åh, der var kapper. Og der er købt en base set pakke mere. Nej. Som, det er en, der ikke... Har du købt som åbnet, eller ikke? Nej, jeg har købt uåbnet. Jeg vil gerne have en, siger. Ja. Men det kan godt være. Man ved jo aldrig. Nej. Det kan være, det gibber for meget. Ja. En Staryu. Vi ved altid, når der begynder at komme et energy, så er vi der snart. Åh, så for... Energy! Kanto med 100 kroner. Du skal 100 kroner for lille Kanto, der skriver... Lige tune den her, okay. Tryk nu! Hold nu, gør der. Nej, vi har ikke. Nej, vi har ikke trykket noget endnu, Kanto. Ja. Energy! Problemet er, at vi skal ikke køre langsomt her, fordi hvis det er et højt nummer, så ved man, at den er non-hollow. Så... Lille bitte Nido King. Og det er faktisk et rigtig godt hit. Lad mig lige finde nogle priser nu. Jeg har ikke undersøgt, hvor meget, eller særlig meget, hvornår det sidst er blevet solgt. Så jeg ved bare, at det her er den sidst solgte, men ikke hvornår det er. Men den sidst solgte, at den her blev i kroner, og det her er i USA. Den blev solgt for 5.280 kroner. Hvis vi skulle translate det over til 25% ekstra i Danmark, så ville det være ca. 6.500. Sindssygt godt hit. Den er virkelig flot, han ikke? Den er virkelig sindssygt pæn, hva'? Videre til den næste, det er... eller den næste, som skal åbnes, det er Christian C. Han skriver, Banshee er på, og du er den bedste med Travis. Maintenance, som er... Hvorfor følger jeg lige, det var en rare, men det var det heldigvis ikke. En Charmeleon, okay. Altså, hvor vi satte jo virkelig meget på, at vi kan ramme en Charizard i dag. Det kunne være det allersygeste. Det er den store vinder. Og især i en boks, hvor kortene faktisk umiddelbart er ret pæne, synes jeg. Jeg kommer muligvis en Sandshrew. Så er der 20 kroner for Stenersen. Nå, det kunne jeg ikke se. Nå, det måske ham, ham der. Shit. Er I vågen, eller hvad? Ja, for helvede. Okay. Første energy. Jeg tisser. Ej, mig selv. Det er Venom. En Venomoth non-hollow. Det er... Au. Nu skal vi have åbnet igen, og det er simpelthen til Julie Høgh, eller det vil sige, det tror jeg faktisk ikke, det er, det er nemlig til Kasper. Fordi Julie har skrevet en besked til sin en søn, virkelig sød besked, synes jeg, hvor der står, Kasper Nanok, stort tillykke med dine 10 år den 29. januar. Du er verdensmester i søn, og vi er så heldige at være din mor og far. Det er fandme sødt. Det er fandme sødt. Kan vi ikke få et tillykke til Kasper, selvom at det først er den 29. Så tillykke til Kasper i chatten. Og så lad os prøve at åbne en pakke og se, om vi kan ramme et eller andet. Jeg troede, du sagde, det var til mig. Jeg var lige ved sådan... Ja. Du har aldrig nogensinde købt en pakke, jo. Jeg har heller aldrig været en god søn. Tiv, det er jo dig lige nu. Du kan ødelægge Kaspers fødselsdag lige nu. Det håber jeg virkelig ikke. Hvis du ikke trækker det. Det håber jeg virkelig, virkelig ikke. Energy Retrieval som den første her. Så ham... det her, det virkelig, virkelig elsker det her kort. Den, er vi ikke enige om, den var rare i fossil, den her? Jo, der var den der hollow, tror jeg. Tak for købet, Rasmus. Farfetched. En Weedle. En Rattata. En Metapod. Er den... De har ændret sådan lidt på rarityen på nogle af dem. Nå ja, der kommer også Kaktus. Eller Kaktus, hvad fanden snakker om? Energy. Spearow, en af de mest hadet pugs, tror jeg. Ja. Så har vi en Psychic. Og så kommer det. Energy. Og for helvede. Ej. Er det ikke nummer to af den? Jo. Vi skal til at åbne en nu. Vi skal til at åbne en. Og det er faktisk løgn, fordi... Vi skal til at åbne tre. Der er en, der har købt tre pakker. Nøj. Og det kan enten være mega fedt, hvis han får en hollow, men det kan også være meget mere nederen, end hvis han bare har købt en pakke og ikke fik en hollow. Hvis han ikke får nogen hollow i nogen af dem, så er det virkelig jo. Det er Daniel Boyas. Drengrøv. Ja, det er rigtigt. Lad os tage tre pakker op. Vi har en Pidgeot. Så har vi Ronny her med 17 kroner. Vi har faktisk tre forskellige. Vi har nemlig en Pidgeot, en Mewtwo og en Raichu. Ronny Megatu med 17 kroner. Hvorfor du ikke læse op? Du kan ikke læse op. Hvorfor caps underlig? Lad os bare få åbnet de her pakker til Daniel. Vanvittigt kæft, med tre pakker, mand. Alright. Første pakke til Daniel B her. Tre til fronten. Og for helvede, mand. Så starter vi på en fuld hit. Hvis alt bare hollow, så skriger jeg. Vi har faktisk kun startet på en rare trainer. Eller vi har kun fået en rare trainer én gang. Så det er jo det, jeg har været mest bange for ved det her. Og det samme, jeg er bange for ved base set, det er simpelthen, at... man kan simpelthen få trainer og starte rare, og det er virkelig nederen. Det er der i base, eller hvad? Ja. Det er først lidt efter det, at de stoppede med det. En Nidoran som hundkøn. En Machop. Den har været ret sej, fordi det er ret sej, den er stærk. Det er en kæmpe første energy. Åh, for helvede. Der har ikke været sygt mange lightning og psychic. Det har jeg ikke lagt mærke til.
Og... Ej, det er anden gang, vi har fået scoop-up-trainer. Okay, det er... jeg skulle lige til at sige, okay, det er faktisk ikke så svært, når man lige har fået... Ja, okay. Det er fandme ked af. Tre til fronten, og lad os håbe på, at vi får noget andet end en rare trainer. Det er første gang, vi har set den, er det ikke det? Kadabra. God gamle. Dodrio. Den føler jeg, man spillede okay meget med, faktisk. Butterfree. Den er også første gang. En Deglet. En Tangela. Den kan vi altså... Den kan vi virkelig, virkelig godt lide at se. Så den kigger vi altid lige på bagsiden af også og sådan noget. Jeg står altså ved, at det er nogle pæne kort, det her. Der er selvfølgelig altid lidt med noget centrering, men de er virkelig flot afrundet og sådan noget. Det er en virkelig, virkelig flot boks, det her, synes jeg. En Starmie. Jeg kan se det. Igen et Lightning, hvis der er et Psychic mere, så... Jeg har briller på. Den anden rare til Daniel her. Hvad fanden er den ikke? Nej, men det er det. Det er sådan lidt et underligt sæt. Prøv lige at se, hvor sådan pixeleret det er, egentlig. Den er slet ikke glad til at være. Nej. Jeg elsker det her kort. Ja, Professor Oak. I det mindste kan den ikke ligge som sådan en Charizard bait, den her. Pokéworld. Det glæder lige med sojapøls. Ja, yes, true. Det er faktisk, jeg har aldrig tænkt over. Tak for det. Pokéworld var faktisk inden forbi butikken i går. Det var hyggeligt. Du kan mærke, der sker noget. Det er virkelig også bare øve, så han har købt tre pakker, der ikke kommer noget. Okay, ja, bro. Nice. En Pokéball, det her det er virkelig flot artwork, det har jeg altid synes. Et Grass Energy. Okay, nu kommer det. Kom så. Ej, mand. Jeg håber, at du synes, det var virkelig fedt at være med, Daniel. det kan jeg ikke retfærdiggøre på nogen måde, det her. Det er virkelig forfærdeligt. Vi går videre til Herbert, som vi skal åbne en pakke til nu. Det er en Pidgeot. Og i min optik, der er Pidgeot, det er altså lidt en underdog-pakke. Så det kan være, at vi er heldige nu, fordi at, jeg har det tit sådan med underdog-pakker, at der burde være noget i. Godt, vi kører tre til fronten til Herbert her. Ser du med, Herbert, derude? Jeg kan mærke, Herbert, han får noget godt nu. En Energy Retrieval starter vi på. Herbert. Så har vi en Jinx. Jeg sad seriøst, det var derfor, jeg snakkede om Shadowless før, ja. Fordi jeg så den der i 9 år, hvor jeg tænkte, den kunne jeg fandme godt finde på at købe. Ja, vi ville gerne have, vi har i hvert fald snakket om at købe en PSA 10 til dig i fødselsdagsgave. Nå, sygt nok. Ja. En Rhyhorn, en Sojapøl, en Drowsy. Den er altså bare, jeg tror, den og Pikachu, er det ikke næsten de bedste commons? Squirtle, er Squirtle lige? Det må den da være. Vi har bare ikke set den endnu. En Execute. Ej, hvor er der meget Lightning Energy. Hvem er det? Lad os lige spotte de printlines, fordi det er det, der ødelægger det her kort. Men hvorfor kan jeg ikke se nogen? De ser så sindssygt ud, de her kort. Men der er selvfølgelig noget med centrering og sådan noget. Men stadigvæk, det er fandme en flot hollow foil, der er på de her kort. Er vi enige om, selvfølgelig, man kan sidde med en eller anden loop inde hos PSA på deres kontor og sådan noget, og se alt muligt, men... Shit. Jeg har altså briller på, så jeg kan se mere. Så det her kort... Er det noget? Nej, vel. Nu skal vi have åbnet en pakke mere, og det er til Mikkel JK. Han skal have en pakke. Han skriver Skue til Mathias Ronne, Quizian og Vejle B. Quizian, den er meget god. Og det bliver en Mewtwo-pakke. Lad os prøve at se en gang. Ej, de har noget whitening, dem her faktisk. Nå. Har I sodavand? Tre til fronten, og så starter vi på en... Vi er sodavand, vi er godt, mand. Starter på en plus power. Så har vi en Magikarp, Persian, en Machop, en Pidgey, Potion, Nidoran, Gust of Wind, hvor har der været meget Lightning, Fighting, den går også for omkring $50 i PSA 10. Godt, vi har en pakke til Frederik L. Han skal have en pakke, og han skriver, håber ikke Stine Baby ser denne stream. Stine Baby. Lad os lige ramme den skide Charizard. Tre til fronten. Og vi starter på en Farfetch'd. Kommer du snart til Kolding igen? Jeg har ikke lige nogen planer om det. Vi kan godt lige tage en tur til Kolding. Skal vi lige til Kolding? Rhyhorn. En Venonat. En Abra. En Puckball. Ej, den har vi altså set nogle stykker af, den er virkelig fed. Rigtig, rigtig god common at ramme. Og der var lige lidt whitening der, det var sgu lidt øv. Den giver en lille tus på. Lightning. Grass og... Nej! Hvorfor siger du nej inden? Fordi jeg kunne følge. En pakke til Steffen, den uden nogen besked eller noget som helst. Lad os åbne den. Han er nemlig iskold, Steffen. Der kom den sgu! Der var den fandme.
Der gemte den så. Sindssygt. Lad os lige lade være med at åbne den her pakke mere. Den er flæn. Den er flot. En Persian. En Nidorino. Jeg kan mærke, der er noget. Hvorfor kan jeg ikke huske? Oh! Oh, oh, det er altid noget. Og back to back her. Nej. Sindssygt. Og så, ja. Så kommer han til. Det kunne være sygt, hvis de på fabrikken lagde sådan nogle hints inden sådan. Switch. Den her, den kan man stadig spille med den dag i dag. Super nice. Vi vil bare gerne se, om der er plaster i sidst lige nu. Pokeball. Weedle. Og så kommer Energy, ikke? Psychic. Grass og... Og så kommer han. Oh! Det er sgu da ikke Blastoise. Nej, men det her det er helt klart en af de gode hits også. Og jeg tror, den er... uden at, jeg ved det ikke, men det kan være, at den er lidt nemmere at grade, tænker jeg. Fordi den er lidt mørkere. Det er i hvert fald sådan, den, som plejer at være. Nu skal vi åbne 2 pakker igen, og det er rart. Det er til Magnus H. Han skriver, fedt med de her boxbreak. Bliv endelig ved med det. Og jeg er på vej hjem fra Østrig, så åbne lige noget godt til mig. Når man er på vej hjem fra Østrig, så skal der altid åbnes gode ting. Ja, okay. Vi kører 3 til fronten, fordi det har vi fundet ud af, det skal vi åbenbart gøre med den box her. Og så har vi en Farfetched. Lækkert. Ej, vi så det. Er så snart. Jeg synes, I taler det lidt ned. Ja. Nidoking. Change your Mewtwo. Det er sådan nogle gode puls. Det må jeg bare sige. 100%. Right on. 100 kroner. Fortsæt. Det er god arbejde. Tusind tak. Ja, Squirtle. Den er fed. A Chop. Metapod. Gastly. Psychic. Nu kører vi hurtigt. Nej. Ærgerligt. Er det en switch, vi starter på her? Det kan jeg... Nej, det var en skuld potion. 3 til fronten. Lad os lige håbe på, at vi kan ramme en hollow til Magnus. Growlithe. Raticate. Parasect. Potion. Cubone. Det er første gang, vi har fået den. Han er så søg. Vindonat. Drowsy. Magnemite. Kom nu. Så er det nu. Nej. Det var den sidste, vi manglede. Ja, det var den sidste. Det var vist den sidste trainer, vi manglede at pulle. Trainer-pack. Så er det til Noah. Og beskeden, den hedder til Noah Meyer Jørgensen. Tillykke med de 10 år den 17. januar fra mor og far. Det er en til. Ja, det er sgu en fødselsdag mere. Kan vi få en tillykke til Noah nede i chatten? Tillykke med de 10 år, det er så, Noah. Det er så 6 dage siden. Tillykke med de 10 år, tillykke, Noah. Tillykke. Og tak, fordi du ser med. Tak, fordi du ser med, Noah. Tak, fordi du ser med, Noah. Der har du faktisk ikke mulighed for at ødelægge den. Hvorfor? Fordi han allerede har haft den. Altså, ødelægge hans dag, ikke pakken. Nå, ja, okay. Ja, det var sygt sjovt, tak faktisk. Jeg føler, det var ret stort at have sin første runde fødselsdag, kan jeg huske. Ja, det kan jeg godt huske. Jeg tror bare ikke, det bliver så fedt næste gang. Machoke, det har vi ikke. Det er første gang i dag. Har vi en Defender. Lad os lige... Den er god. Vi skal ikke have nogen trainers nu. En Vulpix. Jigglypuff. En Blastoise. Goldeen. Bulbasaur. Okay, let's go. Godt, lad os få åbnet den næste. Det er til Kasper J. Der er 2 pakker. Første pakke til Kasper J. Der er lige Kanto herovre. Han har lige en 50'er. Savner en god historie for Jan. Ja, du er alt for overgivet. Folk vil bare gerne have Jan. Savner en god historie for Jan. Kan han ikke fortælle en? Og de har så stort sagt, de gerne vil have mig. Kom så med en historie, mens han pakker op. Jamen, jeg kan vise jer det. Fordi at her den anden dag... Du skal ikke vise din. Ej, det kan jeg fandme. Kan jeg få benet helt op, mand? Så få det op. Du kan godt. Nej, Kap, du skal ikke begynde at løbe. Vi bliver nødt til lige at have bare lidt silence. Når, altså, nej, vi må gerne snakke, mens vi åbner, men når vi begynder at nærme os rareen, så skal der lige... Nej, au, Kap, ikke rør den. En rattle the... Kap, stop. Lightning. Grass. Og... Endelig en hollow mere. Jeg synes, de er flotte. Der er selvfølgelig... Ej, okay. Der er, den har fået lidt beat op i toppen der, det er virkelig ærgerligt. Men Hollow-foilen er virkelig, virkelig flot, synes jeg. Og det var endda ikke Underdog-pakken. Vi har jo allerede fået en Chansey, eller hvad var det? Jo, jeg tror, det var en Chansey, vi fik i en Pidgeot-pakke her. Super Potion. Magikarp. Tog jeg 2 kort der? Ja, jeg gjorde så. Der var en Magma også her, kan jeg lige vise. Den har vi... Er det ikke? Nej, det ved jeg ikke, det går vi. Okay. Så har vi en Venonat. En Bill. En Bulbasaur. Cubone, kan vi få en doublehitter til Kasper her? En Doduo. Finding. Lighting. Jamen, hvis jeg kører den langsomt op, den her, så kan vi se på nummeret. Så tager den op ud af. 3, 2, 1. Ej.
Og så vil jeg faktisk give pladsen til Jan. Du kan ikke tage dig af, hvis stolen er lidt våd, måske. Ja, jeg har nøje på lige nu. Du kan ikke få en hollow nu. Det kan jeg godt lade sig gøre, men det er jo simpelthen for hakket, hvis du gør det. Hvad hedder det? Hvad er korttrækket, Tiv? 3. Er du sikker? Hold det, du stoler aldrig på mig. Nej, det er 3. Det er 3. Er det 3, eller hvad? Jeg synes bare, det er fordi... 3 til fronten. Okay. Du stoler bare aldrig på mig, Jan. Vi har umiddelbart kun fået 3 hollows. Ja. Okay. Så hvis du ikke får en nu, så... Det er en okay chance. Må lige se, hvordan det ser ud. Må jeg hurtigt sige noget? Hvis du ikke får den, nu I gør, så burde alle sammen, der har fået en tamer til, bare åbne. Prøv at høre, den har så en lidt en kurve, så jeg tror, det er en holografisk. Oh no. Executor. Og vi har også en sidste giveaway, faktisk. Den er ret vild, så hænger på. Ej, må det se. Sådan rent var, Janni. Selvfølgelig. Og det er ikke first edition, det er second base. Det er meget sjovt, faktisk. Rhyhorn. Ja, det er meget sjovt. Venonat. Jeg har så noget. Kom så, Pikachu. Og Abra. Det er så rigged, hvis du får noget nu, Jan. Ja, det er 5 med krøl. Trainer. Pokeball. Det var seriøst det, jeg håbede på. Lille pit, det gør du. Og så er det selvfølgelig også en lightning. Kommer fire nu. Der kommer water. Kommer de ugodt. Vi holder ud. Du trækker på det. 3. 2. 1. 1,5. Nej, nej, nej! Nej! Jeg mener det, what the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Det er fucking rigged! Det er så rigged! What the fuck? Okay. Fra nu af, ikke? Og så køber jeg kun vintage. Og så tror jeg ikke, at jeg behøver at sige mere. Tak, fordi du så med og skrive lige rigged i chatten, hvis du har set med helt til nu. Så, pæt.